Emma, tillykke. Var det en svær kamp? Ikke som sådan, når vi jo står her og har vundet 5-0, men man skal altid være på duberne, når det hedder Champions League, og vi kendte dem ikke på forhånd, så vi var rigtig klar, og det var rigtig dejligt med en solid føring i første halvleg på 3-0. Men man må aldrig give op. Vi havde engang en kamp, hvor vi var foran 3-0 i pausen, og så tabte vi faktisk 4-3. Så man skal hele tiden være oppe på duberne, men fedt, at vi kørte den hjem 5-0. Emma, jeg synes nogle gange som om, at det var let at spille mod dem. Du, kan man sige, at du har et guldben, og et guldben i næsen? I næsen har jeg i hvert fald. Ej, det ved jeg ikke, men ja. Fed kamp, og fed holdindsats. Hvad var det sværeste ved dem? Kunne du mærke kulturforskel? Kunne du mærke noget, eller var fodbold fodbold? Fodbold er fodbold, men som sagt, så var det sådan svært, fordi vi kendte dem ikke på forhånd. Så det var lige mere at sætte dem lidt an og virkelig være klar fra start. Det synes jeg, vi var. Det var super. Emma, hvad skal der nu ske? Nu skal vi derned og spille. Vi tager afsted på tirsdag, og så spiller vi på onsdag. Og det er selvfølgelig med at være på duberne igen. Vi ved, vi har en solid 5-0-føring, men vi giver den fuld gas igen. Vi skal videre til kvartfinalen. Emma, tusind tak. Og held og lykke. Ja.